goddag. Du snakker med Søren Thomsen herovre fra Vestkysten af. Goddag. Goddag. Mig og min familie, vi vil godt lige sige hjertelig tillykke med tvillingerne, der kom ud her i formiddag. Jo, tak. Men hvis den lykkeønskning skal nå frem, så skal du komme med den skriftlige. Jamen, kan vi ikke gøre det over telefonisk, du ved? Nej, det kan vi ikke. Jamen, har du så ikke lige en adresse, vi lige kan skrive ned, så lige... Jo. Amalienborg 1257 København K. Jamen, når skal den senest være over, du ved? Jamen, der er ikke noget senest. De bliver da også glade, hvis den kommer en gang i næste uge. Nå. Eller 14 dage, eller... Så gør de det modsat, så når vi får tvillinger. Tror du det? Det ved jeg ikke. Men du skal i hvert fald skrive, hvis du skal have det frem til dem. Jamen, er det ikke sådan nu? Kan du ikke lige stille om til en af dem nu? Til fødegangen? Nej, det tror jeg ikke lige, jeg skal. Det var satans. Fordi det er jo godt lige at snakke med nyfødte når hun er lige smidt sådan trillinger ud af på nægen. Det må være en hård fødsel, en tur. Det har det nok været. Jamen, det tror jeg, det må der. Altså. Men ved du hvad, jeg bliver nødt til at stoppe nu. Der er flere, der ringer. Kan du have det godt? Du må lige hilse parter, når du. Ja, det er godt. Det er ordentligt. Hej.